er vi i Sankt Anton. Solen skinner. Det har været varmt i en uges tid nu, så vi skulle ud og gå med Jess. Og det blev bare mega hyggeligt. Og så har vi kigget på et fedt face, som vi gerne vil køre. Om i noget, der hedder mellem læk og suk. Så det blev bare fedt. Okay, vi tjekker lige, om, om vi kan finde hinanden her. Det virker. Jeg hedder Josefine Lytter, jeg er 22 år gammel, og jeg er freeride skiløber, fordi jeg bare synes, det er det sjoveste i hele verden. Den her sæson skal jeg køre Freeride World Tour Qualifiers. Jeg håber om at kvalificere mig til den professionelle Freeride World Tour, og jeg er ikke langt på målet. I dag der skal vi op og køre det face, der ligger her i baggrunden. Egentlig så har vi planlagt den couloir, der ligger som nummer 2 til venstre. Lucas left, som vi kalder det. Men når vi kommer derop, så ser vi lige på det, hvordan sneen er i den forhold til den, der ligger længere til venstre. Jeg står halvvejs oppe af det face, vi havde planlagt at køre. Her, skulle bare her ind der over den der bagved den der lille skulder her, og så op i den bogle, der ligger bagved, som jeg viste før. Men vi har skinnet op ned fra bunden af, og så er vi gået op af ridgen her. Men Jess, hun har nogle sådan gamle touringstøvler, så hun kan ikke rigtig gribe på de her sten, så hun glider. Så nu gør vi det, som man skal gøre en gang imellem. Vi aflyser missionen, så der ikke er nogen, der kommer til skade. Så Jess, hun kører ned nu, hvor det var, vi kom op fra. Og så står hun nede et sikkert sted, og så kigger hun lige på mig, fordi at vi gerne ind og se, hvordan det ser ud i den bogle, hvor det var, vi oprindeligt skulle have været. Bare lige til en anden gang. Og så står hun nede fra bunden af og holder øje med mig. Så jeg er ved at gøre mig klar til at køre ned. Calls. Jess couldn't get up the hill, so Jess had to turn around and go home. Sandwich though, sandwich is good. So. Ski fra 8:15 til 9:30 og styrketræning fra 7 til 8:20. Nu klokken 9. Jeg er rigtig træt. Men jeg kan godt lide nogle dage. Det er sjovt. Jeg elsker at være helt smadret. Den der freeride kvalifikationsløb er i dag, eller lige om lidt. Dropper med bib nummer 106 og bib nummer 83 dropper nu. Så ses på den anden side. Det er ikke så meget facet i Nanda, der er desværre. Det er mere, at det er den eneste konkurrence i Europa, hvor det er, vi har en kvalifikation forud for finalen. Jeg tror, jeg har kørt den konkurrence 4 gange, og jeg har aldrig nogensinde kvalet til finalen. Direkte ud af startgaten. Jeg er virkelig træt af det. Men jeg tænker, fuck det. Jeg kommer ikke til at kvalificere til finalen nu, hvor jeg er styrtet. Så jeg kan lige så godt få det bedste ud af det. Jeg synes, det er røvirriterende at falde, for at sige det mildt. Så kommer jeg
ikke afsted med et resultat, som rykker mig op på ranglisten. Så jeg ligger bare fortsat som omkring nummer 20 efter løbet i Nanda. Bullshit. Give me some of that Jersey love. What's that? Give me some of that Jersey love. Come on here. Thanks.